Maar. Maar ik niet uitgeven. Ik Altså, vi har gode tænder i forhold til andre, som vælger at gøre det. Jeg har det på samme måde. Jeg ville sgu helst have...
i orden? I don't know. Jeg synes, det er... Ja. Jeg synes, det er ikke tid til det pis. Nej. I don't like you. Fuck up. Ej, jeg er fan af den highlighter der. Ja. Ja, så vil jeg ikke tage hånd på dine boobs. Det gør ikke noget. Du skulle ikke være den første. Tæt ud for det. Åh, shit. Åh, god. Sing the song too, otherwise it's not planned, you know. We just had a workout. Yeah, yeah. These flowers are dying. Falling. Okay, den her den bliver simpelthen. Ja, sikkert. Der er sikkert en et eller andet sted. Har vi virkelig jeg tror, vi er okay. Sådan. Altså det eneste jeg skulle tjekke den for, det er hvis Jannik kan skrive, at han tager donuts med til os. God boyfriend, god boyfriend! Så må vi slet ikke gå og vente til i morgen.
ser slet ikke naked ud herover. Hallo? Sidder du der? Ja, hun sidder nøjet. Sådan. Så er den happy igen. Det var lige før, der var ved at gå fra os, den der. Det er lang tid siden, jeg har duftet til modellervoks. Jeg har rettet tænderne. Op på det værste. Det er bare din lyd nu. Altså, det er kirkelyd. Det skete, og så gik det kun ned ad bakke derfra. Så tager vi lige mærkelige ankler i dag, vil jeg sige. Vi tager mærkelige ankler! Hold nu kæft, mit sprog, mand! Ja, det kører. Jeg kan slet ikke snakke. Nu gør den ikke. Det kan den ikke, okay. Interesting. Yep. Okay. Jeg smækker lige min fod ind her, ikke? Altså, det er totalt morgen-action, det her. Jeg skal så meget have de der tænder gjort rene bagefter. Mm-hmm. Det er endnu, men jeg kommer til at sidde her og lukke på dig, eller hvad? Så vi bare vælter et andet sted her. Oh, goddammit. Okay. Use the concentration thing. Oh god. Struggle is real. The struggle of deadlifting.
hygger. Jeg holder min egen fest. Jeg holder min egen fest. Fuck! Round number 4! Snigende sådan. Ja. Pis! Ah. Ja. Jeg tror, du vil godt, at jeg sagde en halv time og ikke 10 minutter. Ja, faktisk. Det er sådan en Pink the Grudge, der altså, så længe du begynder at synge lyder,